Mit navn er Claus Didriksen. Jeg repræsenterer firmaet RPA Danmark, og i dag vil jeg gerne vise lidt om, hvordan man kan bruge Power Platformen og herunder Power Apps til at lave en simpel CRM-løsning. Jeg har gennem de sidste 20 år arbejdet med Dynamics CRM og har været med til at implementere over 100 CRM-løsninger, både små, store, avancerede og ikke avancerede løsninger. Kendetegnet ved de fleste af dem er, at det kan være utrolig svært at forankre det ud hos de enkelte brugere, og specielt når man får pakket alt for meget ind fra starten af. Derfor er min anbefaling, start simpelt, og så udvide løsningen efterfølgende. Når man anvender Power Apps i Microsoft-platformen, jamen så får man samtidig adgang til alle de her andre værktøjer, der ligger, det vil sige for eksempel Power Automate, som vil betyde, at når jeg gerne vil oprette en kunde, så kan jeg gøre det automatisk. Jeg kan lave noget integration med min ERP-løsning. Jeg kan lave nogle automatiseringer. Jeg kan sende nogle automatiske ting ud til nogle kunder omkring nogle, ja, det kan være servicekontrakter og sådan nogle ting. Så alt den her AI-platformen og automatiseringsplatformen er faktisk mere eller mindre indbygget i de her Power Apps. Når I ser i den her løsning, så har jeg lige fokus på et dashboard. Her kan jeg så se, hvad vi er i gang i af salg for øjeblikket. Jeg kan vælge at scrolle lidt ned her og sige, okay, men hvad har vi så på den enkelte sælger? Hvad har jeg gang i af salg her? Og få et indtryk af det. Ud i min venstre side, der har jeg menuen, jeg har mine kunder, jeg har mine kontakter, og jeg kunne også have noget aktivitetsopgavestyring, kalenderstyring inde her. De tre ting er meget standard, det vil sige, her ligger der ude i den database, det er database, der ligger der nogle standardkomponenter, man kan trække ind i løsningen, og det går igen, at det her er et standard setup, som gør, at når Microsoft opdaterer deres platform, jamen så vil jeres løsning også blive opdateret. Kigger vi på den enkelte kunde her, jamen så går vi for eksempel ind i kunde 1, og kan se, jamen hvad har vi gang i her i kunde 1? Jamen vi har nogle stamdata, vi har nogle kontaktpersoner. Jeg kan meget nemt have oprettet en ny kontaktperson. Jeg kan gå over og kigge på mine tilbud herover og åbne et tilbud. Som I kan se, så kan jeg vælge at arbejde med en salgsproces, så på en struktureret måde. Jeg kan skrive nogle forskellige kommentarer og informationer ind til det her tilbud. Jeg kan have en logliste, som løbende viser, hvad har vi haft af aktiviteter på dem. Jeg kan opdatere, hvornår det bliver til ordre osv. Og skulle jeg have lyst til at lave et standard tilbud, template, jamen så kan jeg lægge et Word-dokument, template ind og flette data fra den her side og i et Word-dokument. Skulle man have en struktur, så man kan flette direkte over i et ERP-løsning, det vil sige, at varerne ligger herhenne, så vil også kunne både aflevere data til den ERP-løsning og hente data fra ERP-løsningen. Det kunne være priser for eksempel. Jeg kunne også have noget liggende, der hedder certifikater hernede, så det vil sige, at hvis jeg har brug for at kunne tilknytte et certifikat, så kunne jeg gøre det her. Så det var sådan ganske kort, hvordan man kan bruge en CRM-løsning, at lave en simpel CRM-løsning via en Power App. I kan også gå ind på vores hjemmeside og se lidt mere om den her løsning. Håber det giver lidt inspiration til, hvordan man kan bruge en Power App til at komme i gang med CRM.